vi skulle lave den her challenge video. Vi starter med salt. Okay, vi tager en teske salt. Så vi tager den der ud til os. Nej. Og så her. Der er det Karoline. Og det er tag en teske, din gris. Sådan her. Jeg kan ikke... Man kan ikke se det. Jeg skal have den her skål. Den har sådan en skål. Jeg har aldrig ned af mig. Klar til at tage det i munden, når jeg siger nu. Okay, er jeg klar? 1, 2, 3, nu. Det er, at jeg skulle røre ved en ledning. Sådan. Okay, så skulle vi tage en teske mel. Det er det bare klamt. Ja. Jeg kan lige rykke lidt længere derovre, end der står lidt tom. Okay. Mathias, er du klar? Nej. Ej, du skal have mere på, Mathias. Ej, det skal du. Lige meget. Det er mindre end os. Okay, 1, 2... Ej! Okay. Bum! Smid den ud over. Nej! Jo. Den så bare væk. Okay, vi klipper. Og han så fast. Okay, 1, 2, 3, nu. Nu spiller op af min iPhone. Du spiller op af min iPhone, kom her. Hvad? Du spiller på ens iPhone! Giv mig lige noget vand. Hvor er det, jeg går så fast? Jeg har bare gjort det. Jeg snudte jer. Stop dig. Er det så fast, det er min gane. Skal jeg gøre det? Mm. Jeg tager altså ikke så meget. Okay, det var så mel challenge. Det var fandme ulækker. Så er det kanel. Jeg har allerede taget det på. De er bare langsomme. Ej, hov. Nå. Ej! Okay. 1, 2, 3, nu. Tag noget vand. Tag noget vand. Fuck, det er ulækker. Jo, det var lyd. Jeg kommer sgu til at pakke noget om i dag. Må jeg godt få noget nyt vand? Hvad? Må jeg godt få noget Ja, nyt? vandkanden den er lige her. Sæt det op i ganen, Mathias. Nej. Og så? Har fået galt i halsen. Hvad? Nej. Det smager bare Øj, dårligt. hvor er det ulækkert. Må jeg lige se? Du har det jo helt i hovedet. Nå, skal vi prøve at blande det her sammen? Man bruger de vand på det. Ja. Så er den her klar. Ja, jeg har fundet Mathias. Okay, du skal først have salt på, og så is bagefter. Først salt, Så lige tilbage igen. Nej, tør den lige. Tør den lige af, ellers så det er ikke sjovt. Er det okay? Nej.
Jeg skal nok selv tage salt på. Hvor godt det er poliset på. Hvad? Nej, vent lige. Så er det alle sammen klar. Okay, sådan. Så har vi salt. Okay. Så må du godt tage is på mig. Nej, kom herind, Mathias. Vi skal ligesom se, når du gør det. Og så skal det klemmes. Hvad skal vi klemme? Ej! Ej! Okay, mit svighed en gang. Jeg klemmer ikke engang. Fuck nej! Og må prøve igen, mand. Ja, Det er sjovt. Så her. Du ville ikke engang. Sådan der. Så er der svineri. Nej, lad være! Det er sjovt, så. Sådan her. Ikke mere. Her. Shit. Klem. Okay, så hen på en kamera, Mathias. Bare klem. Jeg er klar med en. Fuck, mand. Her. Shit, mand. Det sviger. Her kommer din hånd. Shit. Fuck, den er rødt med. Det sviger. Hej. Det var så vores challenge-video.